Så er det blevet mandag den 13., og mm. øh, jeg er på vej til måske for B50. Og som I kan se, så er der mange mm. andre end mig, der er på vej til, til B50. Klokken er nu 3.51. Og øh, jeg er taget tager afsted alene i dag. Der han kom hjem ret sent fra det sted, hvor de nu bare, Jeg ved ikke engang, hvad klokken var, da han kom hjem. Så han ligger og snor bobler. Og, øh, jeg har ikke haft, at de har haft mulighed for at blive for om i måske en øh, endnu, og det øh, vil jeg gøre i hvert fald en gang, inden jeg tager afsted herfra. Og øh, det skulle være i dag. Og det er et smuk smukt Så sort himmel, og så måske en lysning, Som det nu lyser. Og alle de mennesker, som jo er på vej. Kommer fra alle vegne. Skal de have skoene af her? fast, det passer med som i Og så... så er der, plads. der er der været fyldt op. Der er op. meget, der de områder Okay. Det havde jeg egentlig forventet. Der er stadig cirka 20 minutter nu til at, at uh, Havang går ind. Og der er jo fyldt op. Jeg tror, jeg har en plads her Og det er så altså synet her efter Fajr, uh, klokken er 4.51, og uh, ja, der var lige så fyldt, som der plejer at være i løbet af dagen. Lige så mange mennesker var der nok også på det her tidspunkt. Så der bliver bedt fem gange om dagen Så... Er det, Så er vi kommet tilbage igen i den lille pakistanerbazar, hvor der er faktisk er ret mange pakistanske restauranter, og øh, der er en masse pakistanske butikker, der er botan, der er øh, inder. der er alt muligt forskellige her. Det var her, jeg var i går aftes og spise, og var også inde i den her sådan, <coughs> som jeg så er vendt tilbage til, og, og, og der er jo alle cremer og vaseliner, og, og her var jeg også inde og spørge efter White Musk, og den fandt vi så her, og der tænker jeg på, at jeg vil se, om jeg kan få, op, få købt noget. Hvad så der Har du fundet noget? Jeg har prøvet en del ting, men okay. uh, måske ikke lige uh, passende nok. Ja, uh, men godt. Jeg tror, vi skal Så er det, at vi sidder i, um, i Mazet uh, mandag den 13. som sagt, 18.48. Og det går ind her om cirka 10 minutter. Der er så mange mennesker. der er så mange mennesker her i dag, at øh, der er blevet spærret af for flere indgange, og folk er blevet sat udenfor. Så vi har fået mulighed for at sidde udenfor i dag, eller det valgte vi at gøre, i stedet for at gå ind, i stedet for at gå ind i Marcel, så valgte vi at sætte os udenfor. Dejl, han har troet mig med alt muligt. For livet, og øh, fået så overtalt mig til at komme over og spise nogle kyllingnuggets, fordi øh, dem har han aldrig fået før. <laughs> ja, det er være rigtig god her, det er helt specielt. <laughs> han har aldrig fået kyllingnuggets før, så vi er på vej derhen nu. Og nu må vi se, hvad der er specielt ved de her saudi-arabiske kyllingnuggets. Men øh, det er spændende at se. Uh, vi gik nemlig forbi stedet forleden dag. Og der fik han mig ikke overtalt til at gå ind. Og, uh, men nu prøver vi den her gang. Så lad os se engang, hvad der dukker op. Hvad siger du? Det skal jo Ja, det er rigtigt. Alrighty then. move it, move it, move it. Skal vi gå og kæmpe planen? Ja, det kan vi godt. Der sidder folk og okay. øh, hygger. Så. Hvad ser du? En kat? Hvad er der? Ah, oh, miau, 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 <laughs> Ja, der er mange vilde katte her. Ja, så mange vilde er der heller ikke, men... Øh, der er katte over det hele. Hvordan kan det være? Hvordan kan det være? Nå, det var ikke her. Vi skal længere frem endnu. Altså, vi får i hvert fald øh, gået lidt og samlet appetit. Altså, det er jo efter Isha nu. Så det eneste, vi har spist, som vi altid gør, det, det er at spise vores morgenmad, og så lever vi af som hele dagen. Og så efter Isha spiser vi, og klokken er så næsten ved at være 20 minutter i 10 nu. Og øh, jeg kan se skiltet lige til venstre. Ja, vi er der lige om. Ja, der Oh, oh, og, og kylling med benzinos. Ja, <laughs> Lækkert. Ja. Albaik. Den hedder Albaik. Albaik. Se, Albaik. Nu er vi nogle <laughs> Så, jeg ved ikke, uh, det minder lidt om uh, Kentucky, uh, uh, fried Kentucky Fried Chicken. Det, det hedder John. så bare Medina Fried Chicken måske. Men uh, nu går vi lige ind og kigger, hvad der er for noget. Ja, det er fast fastfood, og øh, det ser ud som om, det er velbesøgt sted. Øh, lange køer. Så det er burger, korn og kylling, vinger, chicken nuggets og så so on. Jeg går lige over og kigger en gang. Det lykkedes os at få bestilt uh, to uh, gange basic. Uh, big basic uh, med cheese. Uh, som, ja, ja. Yeah, okay, yeah. okay, yeah. Jeg tror, det var bike. Bike, bikers. Bikers, bike, bike, okay. Basic som, et eller andet noget i den retning, som er en kyllingburger og fem stykker kyllingvinger, uh, tror jeg nok, Øh, og så nogle konfritter, Tror jeg nok, hvis vi har ret. Så nu må vi se ad. Øh, den siger nummer 471. Øh, stadigvæk. Og vores, øh, vores, nummer er 541. så altså, der er lang, lang ventetid nu. Så nu må vi se, hvor lang tid det går. 2148. 2148. Og øh, nu må vi se, hvor lang tid der går. Det er Big Bacon, ikke? No? Ja. Tak for hjælpen. Jeg holder den for dig. Jeg yes. har så fik vi vores øh, mad. Æ, jeg, jeg, ved ikke, hvor, meget, hvor, lang tid har jeg optaget det her. Men... Øh, Det er i hvert fald et meget, meget kaotisk sted. Meget Meget kaotisk sted. Så har vi fundet os en plads her på den græsplæne, vi gik over før, og sat os til for at spise. Og jeg vil lige vise, hvad det er, at vi egentlig har bestilt. Det der, vi har bestilt. Den består af noget jalapenos, nogle kyllingstykker, nogle syltede agurker og en masse ost og noget dressing. Jeg ved ikke, hvad jeg har noget. Der er det, han er godt i gang. <laughs> han synes i hvert fald, det smager godt. Så nu må jeg så vurdere, om det så passer. Så vil jeg så lægge tænderne i og nu skal jeg se, hvordan vi gør det. Hvordan har du gjort det? Man skal have stor mund på den her. Bismillah. Det smager okay. Det smager godt, ja. Men det står stadig ikke på Det gør det ikke. sorry to say Det <laughs> <They got it. laughs> der han, øh, fik lige øje på det her dadelmarked åbenbart, som øh, han siger at den oprindelige dadelmarked. Uh, vi er på vej over for at drikke noget te, efter vi har spist vores sandwich. Og øh, Så tager vi lige herover og kigger, hvad der er. det er åbenbart Vi et kæmpe marked for dadler. Salam alaikum. Video okay? Video på nærheden, men okay? Tjern yeah, tige. Yeah, yeah. um, der er alle mulige slags dadler og et varen og ja, yeah, køleskabet fyldt. Og ja, uh, yeah, det, det, det er ligesom en grocery store også.

کوٹری تھا نا تو ہم چل کے ادھر تک ہی ائے تھے اور بڑا مزہ آیا تھا اندر گئے تھے ہم پہاڑ پہاڑ تو وہ بازار اس طرح کا نہیں ہے کیا ملتی ہے وہاں کوئی صحیح پاکستانی سٹائل یہ کچھ ہے وہ تیار کرتے ہیں بناتے ہیں دور ہے گا میں اپ پیچھے کی طرف اپ کے کمرے میں اج صاحب چائے ہم مفصل طور پر بنا دیتے ہیں اج صاحب Så hvor skal vi sidde? Eller skal vi sætte os derovre? Så har vi fundet en, endnu et uh, Pakistani hotel. Uh, og har bestilt uh, to kop Så det må være på Pakistani style. Og se hvordan det bliver. Der er ikke noget bedre end pakistansk mad og oh, pakistani tag. Så nu vil jeg prøve det. Så er der vist en slagter her. Og øh, hvad er det her? Det er en restaurant, men... Ja, ja der Ja, i hvert fald... Ja, tandoor, nu det her. Okay. Ja. Det her kvarter er meget, meget, meget præget af pakistanere, eller i hvert fald pakistanere ind, der Bangladesh Bangladeshi, tror jeg, Bhutan, og det er jo, jeg tror, det er alle sammen de her arbejderklassen, der arbejder inden for servicesektoren øh, ja, service sektoren her i, øh, i Medina. De bor i det her kvarter her. Hvad står der derovre? Oh, der står, der står. Der er en, der kravler op på taget. To, der kravler op på taget der. اس شام دکھا Ja, okay, det, det der det, det, det er det, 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 det. er det her. er det, det, er det. det, er det. <går> du ham det ja. Ja. Museum. Ja, museum. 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 er vores Fordi hotel er på den anden side. Det er bare Altså, når jeg tænker på klokken her, 11 over 11. Ja, der er Postling Live. Ja, ja Life. Folk er ude og handler og shoppe og ved. Men temperaturen er også behagelig lige nu. Ja, det er det. Lige nu er den 28 grader. 28 grader, ja. Det er ligesom et dansk sommer. Ja. Og så altså, skal det ikke undre mig, at folk er vågne langt ud på natten, og så går over og læser til og så ligger de til at sove. Ja, hele dagen. Ja, hele dagen. Og folk det så pænt og smiler, og der er ja. ro ja. på. Der er masser af katte, åbenbart. Ja, masser af katte, ja. En, to, tre, ja. ja, okay, prøv at se. De... Ja, der er katte over det hele. Telefonen er død. Ja, Nå, er den helt godt død? Ja. Prøv at se den her. Der er også skader og stræder derinde. Ja. ja. Men, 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 jeg tror også bare, altså, der er luksusdelen derovre, ja. og der er det, det, slumkvarteret herovre. Og den her motorvej, den skiller den. Ja, okay. ikke? Og så har man lavet de her forhøjninger, <laughs> så man ikke kan se alt det her sådan, men, over for den side ja. Ikke? Ja, ja, lige præcis. Ja, lige præcis. Ja, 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 ja. Men, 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 ved du, at det er ikke kun her. Det er ikke kun her. Der er mange store byer, der har det på den måde. Assalamualaikum, Islam. Hello, sir. First floor, yes. You too. Subhanallah. How are you? How is your stay so far? Alhamdulillah. are Yours. And yours. I'm working. Are you working? Your stay is also fine. Alhamdulillah. Okay, sugar. Everything okay? Yes, yes, everything. One, three, six. Yes. You want some jamjam, some يا فومره السلام عليكم شو صح